Vi står herude ved Troldebakkerne, og som I kan se, så er der godt gang i Troldebakkerne. Troldebakkerne er vores fantastiske byudviklingsområde, lige her tæt på Helsinge Handelsby. Og derudover i tæt afstand til både kommunale og private daginstitutioner og skoler. Herude der kommer der både parcelhusgrunde, de er alle sammen allerede solgt. Der kommer et seniorfællesskab, der kommer et friplejehjem, der kommer rækkehus, der kommer mange forskellige boformer. Det er jo således, at vi ser frem til, at der kommer nogle seniorboliger også. Og det gør vi jo, fordi at man så får mulighed for at fraflytte sin villa inde i Helsinge, hvis man er nået den alder, hvor børnene er flyttet hjemmefra. Og så er der nye børnefamilier, der kan flytte til Helsinge også, eller hvor man nu kommer fra i Gribskov Kommune. Alt i alt så ser vi frem til, at der kommer endnu flere borgere til Gribskov Kommune. Velkommen til Troldebakkerne.